Kvalitetsresultatet på AdWords, eller Quality Score, som den hedder, er den afgørende faktor for, hvor meget du betaler per klik i AdWords. Google tildeler din annonce et tal fra 1 til 10. Det beregnes ud for tre faktorer. Nummer 1. Forventet click rate. 2. Annonce relevans. Og 3. Landing page, som er stedet brugeren lander, når hun klikker. Jo højere tal du har, jo bedre performance til en lavere pris på din AdWords.